Goddag, det er Mads Arthur Jensen fra Jensen Grill. Jeg skal vise jer en fantastisk, meget simpel ret her, eller tilbehør. Marinerede champignoner, som vi griller på en bestemt måde. Generelt er det en god måde at grille grøntsager på, med sådan en pose her. Så kan man rigtig få masseret det ind i. Så vi tager bare champignonerne ned i, ja, det må være nok, i en pose. Så tager jeg lidt krydderblanding, og det må være det, man nu kan lide af stærkt sødt. Det her, det er sådan en blandet krydderting, som jeg synes passer godt. Det eneste, man skal være opmærksom på, der kan være salt i det her, så man skal ikke sådan salt alt for vildt. Og så skal der sådan set bare lidt olie i. Og så kan man nemlig tage sådan her, og så marinere det lige så fint. Vores champignoner har nu ligget her og marineret sammen med vores krydderblanding og lidt olie. Og nu er de blevet sådan lidt glatte på overfladen. Og så stiller vi dem bare sådan ved middelvarme. Det passer meget godt med, at man stiller dem op på den her hylde. Og så skal de bare stå der. Fordelen ved, at vi stiller dem sådan her, det er, at saften ikke løber af. Det koger ind lige så fint. Og det giver nogle utrolig lækre og saftige champignoner. Så er vores champignoner færdige. Og man kan se her, hvor saftige de er. Jeg kunne godt have givet dem en lille smule mindre. Det havde ikke gjort noget, men de her de er også rigtig gode. Sådan. Marinerede champignoner op i en frysepose med lidt krydderier og lidt olie, som man ikke kan massere dem ind, og så lader man dem stå, til de bliver sådan glatte i overfladen. Så op på ikke for alt for høj varme, så koger de ind, og så er det simpelthen et lækkert tilbehør. Velkommen.